Hej og velkommen til denne episode af Dagligt Dansk. I dag vil jeg snakke om vejret, og det er fordi det er en af de vigtigste ting at lære, når man skal snakke dansk. Fordi når man er i Danmark, er det enormt ofte, at man skal snakke om vejret. Danskere elsker at snakke om vejret. Så her kommer lige nogle ord, som er brugbare, når man skal snakke om vejret. Vejr, weather, solrigt, sunny. Varmt, warm. Dejligt, lovely. Ventet, awaited. Regnet, rained. Inde, inside. Meste, most. Dag, day. Regn, rain. Ret meget, quite a lot. Rart, nice. Gang, time, like one time. Bjergene, mountains. Sne, snow. Omskiftelig, changeable, prone to change. Solskin, sunshine. Overskyet, cloudy. Blæse, blow. Vind, wind. Tøj, clothes. Forår, spring. Varmt, warm. Glæder, looking forward. Årstider, seasons. Sommer, summer. Efterår, autumn, fall. Vinter, winter. Yndlingsårstid, favorite season. Paraply, umbrella. Shorts, shorts. Bukser, pants. Tordenvejr, thunderstorm. Skræmmende, scary. Spændende, exciting. Fascinerende, fascinating. Lyn, lightning. Torden, thunder. Oplevet, experienced. Tæt på, close to. Ofte, often. Blæser, windy. Storm, storm. Farlig, dangerous. Cykle, cycle. Byen, city. Hjørne, corner. Livsbekræftende, life affirming. Trækker, pulse. Type, type. Regnvejr, rainy weather. Sne, snow. Overskyet, cloudy. Temperatur, temperature. Rart, nice. Favorit temperatur, favorite temperature. Lytte, listen. Så nu vil jeg snakke lidt om vejret. I dag er det solrigt og varmt. Det er dejligt. Det har jeg ventet på længe. I går
regnede det. Det regnede faktisk ret meget. Så jeg blev indenfor det meste af dagen. Men regn kan nu også være meget rart en gang imellem. For nogle dage siden var jeg ude at gå i bjergene. Og der begyndte det faktisk at sne. Det var meget omskifteligt. Først var der solskin, så var der overskyet, og så sneede det. Og hen imod slutningen af turen begyndte det også at blæse. Det var en meget kold vind. Desværre havde jeg ikke fået helt nok tøj med. Derfor frøs jeg. Det er forår nu. Derfor bliver det snart varmt. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Foråret er en af de bedste årstider, synes jeg. Hvad med dig? Hvilken årstid er din yndlingsårstid? Er det sommer? Forår? Efterår? Eller måske vinter? Jeg kan nok bedst lide sommer. Men foråret er også virkelig godt. Hvad tænker du om vejret i Danmark? Det er meget omskifteligt. Det kan være solskin det ene øjeblik, og regnvejr det næste øjeblik. Det kan være lidt forvirrende, fordi det er svært at vide, hvilket tøj man skal have på. Skal jeg tage en jakke på, eller skal jeg tage t-shirt på? Skal jeg tage paraplyen med, eller skal jeg lade den blive derhjemme? Skal jeg tage shorts på, eller bukser på? Hvordan har du det med tordenvejr? Synes du, det er skræmmende? Jeg synes, det er lidt spændende, men ikke skræmmende. Jeg synes, det er fascinerende at se lyn og høre torden. Men jeg har aldrig oplevet lyn meget tæt på. Så måske, hvis jeg oplever det meget tæt på, kan det være, at jeg bliver bange for det. Det er ikke så ofte, der er torden og lyn i Danmark, synes jeg. Det sker, men det er ikke
så mange gange på året, jeg oplever det. Måske 3-4 gange om året. Hvad med dig? Hvor ofte oplever du lyn? Selvom der ikke er lyn så ofte, så blæser det ofte. Og der er storm nok 5-6 gange om året, vil jeg tro. Det er sjældent en farlig storm, men det er stadig lidt vildt, hvis man er ude, mens det stormer. For eksempel var jeg for nyligt ude og cykle i stormvejr. Og det er godt nok lidt farligt. Specielt hvis det er inde i byen, fordi så skifter det meget. Så det ene sted blæser det næsten ikke, og så kommer man forbi et hjørne, og så blæser det helt vildt. Så jeg var lige ved at blive skubbet ud på vejen flere gange. Heldigvis skete der ikke noget. Jeg synes til gengæld også, det kan være ret spændende, når det blæser. Det kan være meget livsbekræftende på en måde. Man kan virkelig mærke, at man lever, når vinden trækker i en. Hvilken type vejr kan du bedst lide? Solskin, regnvejr, sne, overskyet. Jeg kan nok bedst lide solskin. Og hvad med temperatur? Hvornår synes du, det er rart? Jeg synes nok, at 23-25 grader er det allerbedste. Men jeg har det godt med temperaturer mellem 20 og 30. Hvis det er over 30, synes jeg, det er for varmt. Hvis temperaturen kommer under 20, synes jeg, det er lidt koldt. Hvad med dig? Har du en favorit temperatur? Ja, så jeg tror, at det var alt for denne gang. Jeg vil sige tak, fordi du lyttede, og jeg håber, du vil lytte med en anden gang.